Hej ude i Danmark. Er du mor eller far? Bedstemor, bedstefar? Er du barn? Så har vi i Peacemaker brug for din hjælp. Vi er i gang med at lave en dokumentarfilm. En dokumentarfilm, der går ind og viser de her skilsmiskonflikter, hvem der skaber dem. Vi er i gang med at lave en dokumentarfilm, som også går ind over anbringelsesområdet. Så hvis du er mor eller far, som ikke ser sit barn, så har vi brug for din hjælp. Det kan også være mormor, morfar, bedstemor, bedstefar, eller på farens side, farmor, farfar osv. Så kunne vi godt tænke os, at I laver en video til os, som vi kan bruge i dokumentarfilmen og bruge på vores YouTube-kanal for at vise omfanget af, hvor mange børn og forældre, der står i det her enorme problem. Du kan vælge at være anonym, sådan så du for eksempel med ryggen til bliver filmet, mens du siger det, som jeg om lidt fortæller, hvordan du skal gøre. Hvis du laver det med ryggen til, så brug et headset, sæt i telefonen, bliv filmet bagfra, og så brug headsettets mikrofon til at tale i, sådan så at man kan høre, hvad du siger. Det vi godt kunne tænke os, det er, at du kort fortæller, jeg giver et eksempel. Hej, jeg er en far. Jeg har en søn på 6 og en datter på 7, som jeg ser meget, meget lidt på baggrund af en skilsmisse, som der blev lavet en konflikt i. Hvorfor, det vides ikke, men det er falske postulater imod mig som far, som gør, at systemet har straffet mine børn og mig. Derfor ser jeg dem meget lidt. Sådan en ganske lille klip, 30 sekunder, 1 minut, hvor du bare lige lynhurtigt beskriver. Det kan også være en mor. Vi har kontakt til rigtig, rigtig mange mødre, som er skubbet ud af deres børns liv på nøjagtig samme beskidte metoder. Vi kunne faktisk også godt tænke os, hvis der sidder en mor eller en far, som har lavet denne her metode, der vil jeg anbefale, at man laver denne her med at stille sig med ryggen til og bruge headsettet, så man ikke kan blive genkendt. Men det jeg godt kunne tænke mig, I så laver et klip om, det er, hej, jeg er en mor, jeg fik børnene i en skilsmisse, fordi at jeg fik at vide af en advokat, et krisecenter eller andre, at hvis jeg påstod vold eller andre ting, så ville jeg vinde min sag. Det kunne jeg godt tænke mig at lave, men der skal I stå med ryggen til, fordi at der skal systemet ikke kunne se, hvem I er. Hvis I står med ryggen til, og at det er en, der har lavet metoden, som laver det her videoindslag, så tag en hættetrøje på, så man ikke kan genkende mere. Og i Peacemaker lover vi jer fuld anonymitet. Fordi vi ved, hvordan at forældre kan blive manipuleret, lokket, snydt til at lave den her metode, der skaber en konflikt, uden faktisk at vide, at man vil ødelægge sine børn, sig selv, men også den anden forældre. Mange af de her sager, de ender ud i en anbringelse. Og det kan også være forældre til anbragte børn, som fortæller det her med, at enten ser de ikke deres børn, de ser dem meget lidt, eller det kan være gamle sager. Det kan være, at du har en søn på 35 år, som du har det meget svært forhold til i dag, fordi at dengang han var lille, der blev den her metode brugt imod dig, og den metode har skabt et splid imellem dig og dit barn. Det her, det er ikke kønsbestemt. Det her, det er ikke kvinderne mod mændene eller mændene mod kvinderne. Vi må stå sammen i Danmark for at få stoppet det her, sådan så at vi ikke er ude i alle de her børn, der bliver ødelagt og tvangsanbragt, fordi at der er andre mennesker, der skaber konflikt imellem en mor og en far i en skilsmisse. Børn vil udvikle PTSD, og de fleste af de her
kæmpe højkonfliktsager, de vil køre videre til en anbringelse, fordi det er det, som metoden egentlig bygger på. Og det er derfor, at de lokker den ene forældre til, at du vinder din skilsmisse, hvis du påstår vold. Og folk i en skilsmissesituation, de er jo nemme at lokke. Plus det, at de har en frygt for deres børn. Derfor er det så nemt for de her tredje mennesker at skabe de her kæmpe konflikter. Men det er endnu frygteligere, når at du er mor eller far, som er blevet kørt ud af dine børns liv, og ikke ser dine børn på baggrund af påstanden, som der er ingen, der undersøger. Der er ingen, der vil lytte til dem, som er udsat for de her postulater. Og det er det, der er endnu mere skræmmende, og det er det, der ødelægger børn i Danmark, og det er det, der ødelægger begge forældre. Så hvis du laver en kort video, hvor du bare lige beskriver kort din sag, kort du ikke ser dine børn, kort på grund af sådan, og det skal helst holdes inden for et minut, så sender du det til mailen, der hedder peacemakerprojekt@gmail.com. Du sender filmen, og du skriver nedenom, ja, jeg giver samtykke til, at I godt må bruge mit videoklip i en dokumentar eller på jeres Facebook og YouTube. Fordi så har vi lov til at bruge dit klip, men så er du også med til, at vi får stoppet det her, sådan så at du igen kan få normaliseret dit forhold til dine børn. Jeg håber, at I vil sende det. Jeg skal nok sætte e-mailen i kommentarfeltet. Så på forhånd tak. God dag derude.